Jamen altså, for mig virker det mere miljøvenligt, og der kan være flere med på en afgang end en bus, og det går også lidt hurtigere. Åh ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg faktisk. Det er jo ligesom miljøet, der definerer, hvordan vores fremtid bliver, og hvordan min generation kommer til at skulle leve. Og så derfor er det noget, jeg tænker meget over. Rigtig meget. Ja, meget. Ja, jeg har som sagt afskaffet min bil, så jeg tager offentlig transport. Jeg cykler næsten altid. Altså, jeg har en bil, men jeg cykler altid på arbejde, fordi det vil være uforsvarligt andet. Jamen, som sagt, så cykler jeg alle vegne, hvor jeg kan cykle hen. Jeg tager nærmest hverken, jeg har ikke nogen bil, og jeg kører aldrig bil, og jeg tager kun offentlig transport, hvis jeg sådan skal lang vej hen. Altså, jeg kunne aldrig finde på at tage en bus i København, for eksempel. Der cykler jeg alle vegne. Nej, det vidste jeg ikke. Jeg forbinder det lidt med sådan en motor, der oser lidt, når de starter op og sådan noget. Sådan en dieseltog. Jeg troede ikke, det var så miljøvenlige. Det vidste jeg ikke, nej. Men jeg kan jo godt regne ud, at alt, hvor man ligesom er flere mennesker, der kører sammen, at der sparer man noget. Men det er ikke noget, jeg har tænkt over i hvert fald.